Fakta. Det er specielt om vinteren rigtig, rigtig dejligt med en varm drik. For eksempel kakao. Ja. Fakta! Ikke butikken. Really good. Det er altid dejligt med noget varmt om vinteren. For eksempel det tørklæde. Jeg ramt. Jo. Så vil det sandt december, den dejligste måned i nissernes land. Og her til slut, der skal vi så svare på nogle spørgsmål. Så det første spørgsmål kommer her. Det står her. Findes julemanden? Hvad tror du selv? Ja, selvfølgelig gør det. Altså, helt væk. Det var, findes julemanden? Ja, det gør han. Ja. Bum, bum, bum. Det var det eneste spørgsmål. Så, yes.